på Nørregade. Han bager kringler. Hvad? Ja, han tager den originale. Ja. Nå, ja. Han laver damer. Med sukker på. Men det må han ikke, så må han gå. Hvad? Det lyder meget godt. Vi lavede den sygeste sang med det. Jeg kan ikke Og du engang var huske der. den. Nej, jeg kan heller ikke huske den. GG, du sagde, du ville skrive den ned. Ja, jeg skriver sgu da ikke sådan en sang ned, hvis Du sagde, du ville. Jeg har engang omskrevet Titanic. Har du engang Nej. opskrevet Titanic? Jeg har engang omskrevet Jutlandia. Så det blev en fødselsdagssang til min mor. Det var i 2007 eller okay. Hvor min Da mor Karin blev født. fyldte 40. Og så kan jeg ikke huske mere. Au! Og hun hed Karen, ja, I hørte nemlig. Au, hvad laver du? Må du lade være med at gå ind foran, jo. Du står bare op i ham, og så er det bare... Eller, står ved ham. Oh god. Stop. Op i mig. Det var sjovt at kigge på. Jeg har noget i min højre hånd. Lad være med at minde mig op til det der til. Harry, jeg har noget i min højre hånd. Kæft. Jeg kan også lave pirouette. Det ved jeg ikke, om man kunne se. Nej, ikke rigtigt.